I denne opgave skal vi kigge på at lave en mere detaljeret konceptmodel, der understøtter den fremadrettede anvendelse i Revit. Og den måde, modellen skal se ud på, når I er færdige, det skal se ud på den her måde, at I har modelleret de enkelte etager, i stedet for at have nogle masser, som kører hele vejen igennem. Og det er fordi, at facaden her dybest set er trukket tilbage, og for at få den rigtige størrelse på den her flade, sådan så at vi kan bruge den som udgangspunkt for at få skabt en rigtig bygningsmodel, når vi kører videre i Revit. Så den måde, I kan gøre det på, det er, at I går over og begynder at lave jeres enkelte flader her, bygge dem op på etager, i stedet for siger, at de skal have et offset 400 heroppefra. Og så begynder I at modellere jeres dæk, og det kan I gøre ved at sige finish mask, og så sige model, create mask, og sige pick line, sæt jeres workplane, sådan der, sige pick lines, tryk tab, markere alle linjer, og så kan I begynde at rykke dem her ud, så de måske har sig offset, men det kan vi jo så også gøre bagefter. Så siger vi create form, bum, og så kan I se, at den her, den skal være 400 mm høj, bum, så har vi lavet vores dæk, og så kan vi begynde at trække vores dæk lidt ud og arbejde med det i en videre proces. Så vi finish mask, så tager vi vores dæk og vores etage og siger copy to clipboard. Og først skal vi lige tjekke, hvad for en etage vi ligesom er på. Og se, at det er level 1, 2, 3, 4. Så skal vi have lagt det her op på 4, 5, 6, 7. Så går vi ind, og så ser vi paste align to selected levels. Og lægger den ind på 4 og 5. Således. Det var lige lidt højt op, så vi går lige ned og flytter dem ned, hvor de skal høre til. Men det er fremgangsmåden i forhold til at bygge den her mere korrekte model op af vores bygning.